In the beginning, Draguna was alone. But one day, a sparkle came out of the blue. More came. Light just grew and grew until it became so bright that Mother Draguna, she lost her sight. Blinded, Draguna started to cry. En af de skuespillere, som er ham, der spiller Sivert, som hedder Ulrik, han spillede meget World of Warcraft og sad på det der nettet hele tiden og gamede det der. Han kommer her. Du kan lige møde ham, hvis det er. Vil du møde ham? Ja, Ulrik. Ja. Som, det er ham, der gav mig idéen i sin tid. Men det var lige lidt på dig. Fordi at man er hardcore. Han var hardcore gamer. Hardcore to the bone. Now Draguna, she saw it all. A boundless world without any walls. For an eternity, she... Han sad og spillede World of Warcraft og sad og var helt væk i det der spil. Og det var han i 1,5 år eller sådan noget. Så fik jeg lyst til at lave en forestilling om det. Så havde jeg også lyst til at prøve at lege med at arbejde med en stor produktion. Ja, jamen det er jo fantastisk, det vi lige har været vidne til. Måske er det sådan, det er omkring, hvor man finder underholdning i dag. Det er storslået, det er episk, det er selvfølgelig musik, det er noget med nogle dansere, som har lært nogle trin udenad, og de har lært, at de skal gøre det på samme tid. Så skal det selvfølgelig være på engelsk, så vi ikke kan forstå en skid af, hvad der foregår. Og det, som er så dejligt, det er jo, at vi alle sammen sidder her med lidt en fornemmelse af, hvor var det dog flot? Hvor er vi dog blevet underholdt? Hvor har vi det dog dejligt? Men hvor fatter vi dog overhovedet ikke, hvor vi er på vej hen? Vi ved ikke rigtigt, hvorfor vi sidder her. Vi ved ikke rigtigt, hvorfor vi har været derude og fryse. Vi forstår det ikke. Men vi sidder her, og vi er glade nok, fordi vi er kun lige begyndt, ikke? Altså, og nu kommer der en eller anden op, som også ligesom skal prøve at forklare, og ja, jeg vil forklare for jer. Og ja, jeg vil være lige et øjeblik. Jeg vil være skide kedelig, og jeg vil være skide hamrende dansk. Skidehamrende dansk, men så kan vi da forstå, hvad det er, der foregår. Fordi, mine damer og herrer, hvor er det fantastisk, at I er kommet her i aften. Jeg er så glad for det, fordi det er det vigtigste overhovedet. Vi har i aften her, vi har 3 instanser. Vi har jer, og så har vi mig, og mit navn det er Eder. Og så har vi selvfølgelig svaret på det spørgsmål, I har siddet og stillet jer selv, lige fra I kom ind. Hvem er det, der sidder derovre i hjørnet og synger? Hvem er det, der sidder der, og hvad er det egentlig, hun har i hånden? Ja, det skal jeg fortælle jer. Hun hedder Rikke, og det er hendes lille fantasiven, som hedder Bombur. Hvis nogen af jer kommer til at tænke på tolken, så er det ikke helt galt. Min mænd har brug for mig. Jeg er så træt af dine mænd. Jeg har brug for dig. Hey, jeg er vigtigere end dine mænd. Selvfølgelig er du det, skat. I'm living in an age that screams out my name at night. When I got to the doorway, there's no one inside. My body is a cage that keeps me from dancing with the one I love. Vil du ikke bare hjælpe mig? Ja, men kun fordi at du er en noobish raven hunter opgave af den lille fede dværg. Det er sgu cool, mand. R-O-F-L-M-A-O. Lol. Noob, lad os smutte. Okay. The green forest darkens as they strive closer to the shadow territory. Suddenly, a shadow comes out. Hun er klar nu. Lad nu være at være besværlig, skat. Du så hende. Hvad mener du? Hun mangler the ring of trust. Jamen det er ligesom ikke noget problem, for den fik du jo sidste år, for det er ligesom den mest Sivert. old big lyd fucking ever! Sivert, jeg har den ikke mere. What, Thomas? Jeg skulle ikke bruge den, jeg solgte den.
Fuck, du er dum. Og nu kæft for helvede, Ved du, mand! hvorfor drop break Et spil, tag jer sammen, mand! Kom nu. Nu skal de besejre The Shadow Dragon! Sker der noget, som har konsekvenser for andre mennesker, som har hengivet sig til en, så må man på en eller anden måde også tage ansvar over for det. Det er ligesom det mindste, man kan gøre på en eller anden måde. Det, som er vigtigt nu, det er jo selvfølgelig, at for at vi kan gå videre, så er det nødvendigt, at man siger undskyld, sådan så man i fortsat kan have tillid til det arbejde, vi laver. Hvad, Sivert? Hvorfor kalder du mig luder lige pludselig? Fordi du er en lille luder, ligesom alle de andre, ikke? Hvorfor er du så led? Du kan fandme selv være en luder! Jeg har set filmen. Hvad for film, Sivert? Filmen? Vil du ikke besejre Shadow Dragon? Skal du se drengene, der viste dem videoen? Fået din helt egen lille fanklub hernede. Hvorfor? Fordi du ikke fatter en skid. Derfor. Jeg har gerne vil diskutere det der med omkring kontakt og hvordan man altså prøve at rejse spørgsmålet omkring hvordan det er vi altså nu oplever jeg det selv igennem Facebook, men mange også oplever at leve et liv igennem det at være på nettet, og vi alle sammen er eksponeret for det hele tiden. Og så synes jeg det er sådan nok den mest højaktuelle ting i vores moderne vestlige liv i dag, at vi bliver eksponeret for det at være online hele tiden, og at vi sætter os foran vores computer og møder mennesker, men stadigvæk er alene. Og den kontrast mellem, at man er socialt alene, som jeg synes er interessant. Og så grunden til, at jeg har valgt at gøre det i sådan en spilverden, er fordi, at det er et sted, hvor det ligesom er dramatisk interessant, eller sådan, hvor der er en spændende historie at fortælle os, eller et spændende fundament, som rummer en episk historie, en episk fortælling, som drager mennesker, tror jeg. Og så er der sådan, det sjove, synes jeg, er, at der er en kontrast til det at sidde foran en computer, så de figurer, man er inde i sådan et spil, der er en meget stor forskel. De store muskelsvulmene, og dem, altså når man sidder der foran en computer, så bliver man alt andet end et muskelbånd. Svinder ens muskler. Ja, ens muskler svinder. Så kom hjem. Kom hjem med dig. TC til base, kom ind. TC til base, befinder mig isoleret i sektor B. Jeg gentager, befinder mig isoleret i sektor B. Kom ind! Nå, ja, vi skal den der vej. Okay.